Du ligger bare ud. Goddag til, velkommen til Heavy Hjørne. I dag skal vi snakke om Copenhagen, der foregår den 23., 24. og 25. juni i år. Jamen, det er rigtig kendt, at nu er det i Heavy Hjørnet igen, og vi skal snakke om Copenhagen. Det er du helt ret i. Men skal vi snakke lidt om, hvad vi glæder os til at høre? Vi har den jo fremme her på vores smarte iPad. Ja. Det er utroligt. Ja. Og den larmer ikke engang. I det her udsigt, så bruger vi ikke papir, det bruger vi vores iPad. Ja. Skal vi lige gå igennem, hvad der kommer torsdag, fredag og lørdag? Så lytter den lige. Ja. Der er cirka 41 bands med på Copenhagen i år. Ja, det er rigtigt. Hvis man ikke har printet programmet ud inden, så kommer der en optagelse. Så kommer der program, kan I få et program på selve festpladsen på Copenhagen. Ja. Og så kan I ud af de 41 bands, der kommer på 3 dage, finde ud af, hvilke bands, der kommer. Ja. Jeg glæder mig til at høre Alice Cooper, Scorpions, Megadeth, Black Sabbath og ikke andet. Hvorfor er det, man skal glæde sig til de bands? Hvad er det, der er så specielt ved dem? Det er, at Black Sabbath er deres afskedskoncert. Lige præcis. Det er rigtigt. Det er nemlig deres sidste koncert på dansk grund, og det bliver meget spændende at se, om de stadigvæk kan stå på benene, eller om de venter om kul. Men det må vi se på, om de kan klare det. Men det bliver godt at se de gamle drenge. Ja. Så skal vi gå lidt videre? Så er der længe siden, at Scorpions har været i Danmark. Nå ja, det kan du fortælle lidt om. Jeg ved ikke så meget om Scorpions. Det synes jeg, du skal fortælle det om. Det er tysk heavy band fra midten af 70'erne. Det er 4 år siden, de har været i Danmark sidst. Så jeg glæder mig. Og de går på scenen torsdag den 23. juni kl. 22.30. 22:30. Hvis man er vågen, er på festpladsen. Og så er der deres Cooper. Ja, ham kan jo godt tage nu. Han er jo meget spændende. Han er også gammel jo. Jo. Men han laver også godt musik. Jeg har ikke hørt så meget med ham, men noget har jeg hørt. Han er også meget god. Det er også noget rigtig rock and roll. Rock and roll. Nu tager vi nogle af de nyere bands. August Burns Red, dem har jeg jo været inde og studere lidt på nettet. Og det er jo noget nyere metal jo, men faktisk meget fedt. Men prøv at høre det, fordi der er altså bare knald på. Og det er lige så hårne, de rejser sig om i nakken, fordi det er altså bare pisse godt. Ja. Men det er jo også for at sige, at der kommer jo også noget nyere derud, hvis man har lyst til at høre det. Men måske skal vi, jeg ved ikke hvor lang tid vi har, men ellers kunne vi jo gå lidt frem til fredag også. Ja, hvis man er vågen kl. 11 om aftenen, så kommer King Diamond. Ja, ham kan vi godt tage. King Diamond, ja. Han er jo dansk, er han. Og hvid i hovedet, når han synger. Men han er meget god og meget underholdende, så det bliver meget godt. Ja, hvis de vil vide mere, gå ind på Copenhagens hjemmeside og kigge på bandsene og høre små bidder af musikken. Ja, det kan man nemlig. Og så kan du få et overblik over, hvad du gerne vil høre. Man kan også gøre, når man har brosyren i hånden, når man får den ved indgang, at man sætter kryds med det for bands, man vil høre. Ja. For mange af bandene spiller samtidig med nogle af dem, så... Ja. Og så kan vi jo, hvis du kører op til Megadeth der. Megadeth, ja. De er jo meget spændende. De blev dannet i 1983, og de spiller stadigvæk. De er utrolige, og det er ham der... Dave Mustaine, der har startet det op. Og de kommer ud på Copenhagen og spiller, og det bliver også rigtig godt. Jeg har hørt deres nye plade, og den er rigtig god. Dystopia hedder den. Og man kan bare høre, de i topform. Og så kan vi jo lige sige til lytterne, at de har fået ny trommeslager på. Faktisk ham for Lamb of God, der har været trommeslager, han er gået over til Megadeth og har det som et sideprojekt, har jeg læst. Så det bliver også meget spændende at høre dem, og det glæder jeg mig til at høre. Så det bliver spændende. Above. Skal Above. Vi tage dem? Ja. De går på scenen kl. 12.45. Og det bliver vildt, fordi at, det er jo faktisk forsangeren for Immortal, der har dannet det band. Og det bliver vanvittigt at se dem ude i mørket. Så er der jo også Amon Amarth. Og jeg har jo hørt noget om, at de har jo vikingeskib og det hele med på scenen, når de spiller.
Men, men de kommer også derud og har faktisk været på, jeg mener, de har været på Copenhagen før, hvor jeg hørte, at de faktisk også gav en god koncert. Så det kan også være noget, som er rigtig godt, og jeg håber, at de spiller noget af det gamle. Dem kunne jeg godt tænke mig at se i hvert fald. Og de går på scenen om fredag den 24. kl. 5 om eftermiddagen. Ja. Men jeg ved ikke, skal vi køre lidt videre? Jeg ved ikke. Jo, jeg ser noget spændende. Clawfinger. Clawfinger, ja. Har du hørt Clawfinger? Jeg har hørt musikken, og jeg synes, det lyder fedt. Det er nemlig rigtig fedt. Og de har jo en lidt speciel stilart også. De laver sådan noget hip-hop-rock, kan man godt sige. Ja. Men de kommer i hvert fald. Men husk nu, hvis I er kørestolsbruger, det er meget vigtig information. Hvis I er kørestolsbruger, så er der jo kørestolsramper. Men husk lige på, at hvis I gerne vil se for eksempel Black Sabbath, så skal man nok være hurtig over ved en kørestolsrampe for at få en god plads. Så husk endelig at komme i god tid, når I gerne vil se de store bands. Fordi så kan det være, at I får en rigtig god plads over på en kørestolsrampe. Det er bare lige en opfordring til dem, der sidder i kørestol. Og I skal huske, inden I skal høre Black Sabbath i kørestol, husk tis af inden koncerten. Det er bare gået midt under koncerten. I skal tisse, og så køre væk, så har en anden en taget bremsen. Ja, ja. Husk, rigeligt med vand. Ja, lige præcis. Skal vi køre lidt videre? Ja. Så er der jo Red Vichara måske. Ja. Det er jo også meget sjovt, at de kommer på Copenhagen. Men de skulle også være rigtig sjove, også i deres tekster. Og det er jo noget dansk noget. Ja. Så det er der også mulighed for at se noget dansk. Og det er egentlig meget godt, der også kommer noget dansk heavy metal, ja. Fordi det tror jeg også nogle gange, man har brug for. Så husk endelig at støtte op om de danske bands, selvom det måske er noget, man synes ikke er så godt, så husk at støtte op om det alligevel. Ja. Så kommer der nogen, der hedder Harvok, og dem hørte jeg faktisk i morges på min telefon, inde på Spotify. Og dem skal I helt klart se, fordi det er altså noget, der bare rykker derudad. Og dem skal jeg i hvert fald se, fordi det er noget, jeg ikke har hørt før. Jeg ved i hvert fald, i Sort Søndag har de også nævnt dem. Og de skulle være rigtig fede. De laver sådan noget rigtig speed metal, men prøv at høre det, fordi det er rigtig fedt. Og så er der er jo Berserk jo. Berserk, ja. Jeg ved ikke så meget om Berserk, men jeg har hørt om det før. Ja, de går på scenen kl. 21. Ja, det gør de nemlig. Om lørdagen. Ja. Vi skal lave en slutning, Kenneth, nu, hører jeg i min øresnegl. Ja. Yeah. Det vi i hvert fald kan sige med det her, det er, at nu har vi ligesom givet et overblik over, hvordan kalenderen ser ud. Det er rigtig mange fede navne, der kommer. Men husk også indimellem at spise noget mad oven på alle de øl, I sikkert drikker derude. Jeg ved ikke, Kenneth, om du vil slutte den af med at sige noget. Jo, der er meget forskellige madboder derude, og man kan spise forskellig mad, hvis man er til det. Og så er der merchandise også, hvor man kan få t-shirts og kæder og alt muligt. Så der er også nogle ting, man kan gå rundt og kigge på. Og så er det jo beton derude, så for kørestolsbrugere er det nemt at komme frem og tilbage derude. Men jeg håber i hvert fald, det var nok information. Og husk så endelig at gå ind og kigge på Copenhagens hjemmeside og prøve at finde ud af det. Fordi der kører også en bus direkte derud til. Så jeg tror faktisk, det var alt herfra. Ja, men de kan også, i mellemtiden vil jeg også sige, I kan også gå ind på Copenhagens Facebook-side. Ind på deres Facebook-side, der er der også nogle ting om ting, at man kan købe og alt muligt andet på Facebook. Ja. Det var alt for os for den her gang. Vi ses. Det gør vi. Hej.